Velkommen til OB Update, det nye ugentlige program her på OB TV, hvor vi vender og drejer, hvad der er sket i den forgangne uge i OB, og vi ser frem til, hvad der sker i den kommende uge i klubben. Og nu for første gang med gæst, det er når vores assistenttræner Peter Ferrer, han gæster studiet her senere i udsendelsen. Og ellers så er der en masse positive historier, vi også kan nå at vende her i udsendelsen. Velkommen til OB Update. Det var nemlig igen en fremragende uge for OB, hvor det blev til 3 sejre ud af 3 mulige, da vores første hold vandt i Sydbankpokalens kvartfinale, og hvor U19 og U17 også vandt deres kampe her i weekenden. Altså en weekend, hvor vi for anden weekend i træk blev til 100% i sejrsrate, og altså en fantastisk afrunding på 2021, hvor vi så småt begynder at gå på vinterpause. Vores akademihold de er gået på vinterpause, mens vores første hold altså har en enkelt kamp tilbage, inden de også går på juleferie. Det er altså her på søndag på Nature Energy Park, hvor vi spiller den sidste af de 2 kvartfinaler mod Randers FC. Og videre til en kontraktforlængelse. Vores U17-hold har haft en rigtig fornem sæson i 2021, og der er der også flere spillere, der har haft blandt andet 15-årige Magnus Andersen. Han har altså forlænget sin kontrakt med 3 år med OB. Han har blandt andet fortid hos Øens Hold-klubberne Alesø GF og Næsby Boldklub. Det blev altså til en sejr over Randers i søndags, hvor vi tog det første stik i kvartfinalen i Sydbankpokalen. Og som du kunne ses på tv-billederne, så var der massevis af fynske tilskuere på plads på udebaneafsnittet i Randers. Det var rigtig, rigtig stærkt at se. Tusind tak for støtten, og vi glæder os til at se jer igen på søndag, når vi altså spiller returkamp her på Nature Energy Park mod Randers. Og vi kom altså foran efter 8 minutter, hvor Baskim Kadri han udplacerede Randers keeper Patrick Karlgren ind af Mads Frygherr i slutningen af første halvleg bragte os på 2-0, som altså også blev kampens resultat. Dermed så har vi altså sikret os et rigtig, rigtig godt udgangspunkt, inden vi spiller returopgøret mod Randers her på søndag på Nature Energy Park kl. 19.30. Og I skal naturligvis heller ikke snydes for højdepunkterne fra sejren i søndag, så lad os lige se, hvordan det gik til, da vi vandt 2-0 over Randers. Baskim Kadri, Sabi ligger modsat ind mod målet, så er den der for Baskim Kadri. Siden 1. september har han ikke sendt bolden i kassen. Jeg synes, han kom lidt meget, meget langt ud. Men der var styr på venstrebenet den her gang. OB foran i Randers. Kadri igen i dybden. Pissinger får ikke ramt på den her. Baskim Kadri. Og det er Mads Frøk her, og så står det 2-0 til OB. Og vi er bare nødt til at sige, at det her, det er ganske fortjent. Det er december, men det er næsten et fodboldmæssigt fynsk forår i den her første halvleg. 40 af de bedste minutter, OB har leveret i hele det her efterår, falder denne pokalaften i Randers. Videre til weekendens akademiresultater, hvor det som bekendt blev til 2 sejre ud af 2 mulige. U19 de tog imod Sønderjyske lørdag eftermiddag. Her blev det til en 3-0 sejr på mål af Tobias Augustinus Jensen, Charlie Nuk Hornemann og Oliver Roach. Altså 3 point på kontoen, og det betyder, at vi overvinder på en 7. plads i tabellen. U19 det bliver genoptaget til februar, hvor det er OB, vi åbner forsæsonen med. Videre til U17, hvor det igen blev til en stor sejr til vores U17-drenge denne gang over AC Horsens, hvor vi vandt med 7-1. Målscorerne det blev Markus Jensen, 2 gange Mads Albæk Andersen, Tobias Lund Jensen, Elias Hansborg Sørensen, Elvar Jørgen Petersen og Niklas Vestby. Det er altså 4. sejr i træk for U17, og det betyder, at vi kravler op på en 4. plads i tabellen. Nu kun et enkelt point fra medaljepladserne. Det er rigtig, rigtig stærkt af vores U17-drenge. Og det har generelt været en fremragende sæson indtil videre for vores U17-drenge. Og i den forbindelse har vi taget en snak med vores U17-cheftræner Ivan Poulsen til en snak om den her gode periode for vores U17-hold. Ivan, du må være en tilfreds U17-træner, kan jeg formode, efter den her flotte præcision, jeg har leveret på det sidste. I overvinter på en 4. plads og 2 store sejre til sidst. Hvad er dine tanker om efterårssæsonen? Ja, min tanke er egentlig en klassisk U17 efterårssæson, hvor det er, at vi stille og roligt bliver bedre og bedre. Og det samme så vi i sidste sæson også, men der blev vi først rigtig gode i foråret. Nu har vi vundet de seneste 4 kampe, og det er, som du siger, det har du ret i, at det er en tilfreds U17-træner i forhold til, hvordan vi slutter efteråret af i hvert fald. Og 2 store sejre til at slutte efteråret af på henholdsvis på 8-0 og 7-1. Altså, kan I blive bedre, sådan som I spiller i øjeblikket, eller hvordan ser du det? Jamen lige nu er vi inde i et rigtig godt flow, og hvor vi får scoret en masse mål, men vi har selvfølgelig også mødt de 2 bundhold, så det hører selvfølgelig også til som en del af historien, men der er ingen tvivl om, at lige nu er relationerne gode, og spillerne de er varme, så vi havde ønsket os, at efteråret det måske havde været 2-3 kampe mere, inden vi skulle på ferie, men sådan skulle det ikke være.
Og så kan jeg blive velkommen her i studiet til vores assistenttræner Peter Ferrer. Peter, tusind tak, fordi du har tid og lyst til at komme forbi her. Vi er jo snart i mål med 2021. Der mangler en enkelt kamp på søndag mod Randers, den anden kvartfinale. Men først og fremmest, du er også et nyt ansigt her i klubben. Du kom til i sommer. Ja. Hvordan har det været for dig at komme til her i klubben her, og hvordan er du faldet til? Jamen, det har været en kæmpe oplevelse. Først og fremmest at møde alle de fede mennesker, der er i klubben, der virkelig brænder for klubben, og så selvfølgelig også spillertruppen, der også er passioneret og arbejder dagligt med at blive bedre. Og så ikke mindst, synes jeg, fansene, der har været en kæmpe oplevelse, specielt i søndags. Men også på udebanen er en af de kampe, der også hænger fast med mig i Aalborg. Og så nogle af de fede hjemmekampe, hvor der virkelig var opbakning, og pokalkamp mod Roskilde, hvor der næsten er 3.000. Så den passion, der er for OB, at det skal gå godt, den kærlighed, det synes jeg er helt fantastisk. Og nu nævner du selv nogle forskellige ting her, men hvad har egentlig gjort mest indtryk på dig, efter du er kommet til klubben? Jamen det er jo den passion, der er omkring Odense, og altså OB, at man virkelig vil have, at det skal gå godt. Og ja, og det synes jeg er kombineret i søndags med den pokalkamp, hvor at, jamen, der var fed opbakning. Og det var bare fedt, altså, det synes jeg. Nu nævner du også selv den her pokalkamp her i søndags. Hvis du og trænerteamet sådan også har skulle prøve at sætte nogle ord på, hvordan det egentlig er gået i efterårssæsonen, hvordan vil I så beskrive det? Jamen det er som en pose blandet bolcher, hvor vi har taget det gode fra start. Altså to gode kampe, Midtjylland Randers, hjemmekamp mod FCK, sådan fint. Og så derefter har det været sådan lidt blandet, kommet til at tage nogle af de sure ting op og få lidt bitter smag. Og så har vi lige pludselig fundet noget af det slik, vi kan lide igen her de sidste par runder. Så det vil jeg sige, det har været lidt vores efterårssæson, men det fede er, at vi vandt 2-0 her i søndags, som gør, at vi står meget tæt på en semifinale i pokalen. Og nu nævner du selv den her kvartfinale, hvor vi altså vandt med 2-0 i den første kamp. Nu har vi så returkampen på søndag, der venter her på Nature Energy Park. Et godt udgangspunkt, må vi sige. Hvordan ser I frem til den kamp, der venter her på søndag? Jamen, forældre vel fuldt hus, fordi det er sådan en fed kamp. Jamen, det fede er, når man fører 2-0, det er jo bare, at vi kan angribe derudad. Altså, vi skal jagte det tredje mål, og så få lukket den kamp hurtigst muligt. Og så Randers, dem kender vi, de kommer ikke med noget nyt. Det er jo det der ping-pong-fodbold, som vi kalder det. En masse dueller, en anden bolde og en masse fysik. Hvordan ser I fremtiden? Altså også i forhold til, kan vi gå hele vejen i den her turnering her? Altså, det er jo, hvad skal man sige, to kampe mere, der venter, og så er det en finale. Kan vi gå hele vejen med, som du ser det? Selvfølgelig kan vi det. Selvfølgelig kan vi det, og vi kan stadig nå top 6. Så lige så fansene viser den kærlighed, den tro på tingene, så er det også vigtigt, at vi gør det. Og de ting skal gå hånd i hånd. Det er godt, Peter. Vi når ikke mere fra dig, men tusind tak, fordi du har tid og lyst til at komme forbi her. Nu skal vi også høre fra en, der kom på måltavlen i søndags. Det var Baskim Kadri. Lad os lige høre, hvad han sagde til Benjamin Jakobsen efter kampen. Der er mange gode præstationer på banen. Bag dig, der står så et udbaneafsnit, der er langt om længere ved at være tomt nu. Deres indsats. Ja, men det er helt vildt for tiden. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. De har været der selv, selvom vi ikke har fået så mange point og sejre. Så det er fantastisk at se. De skal bare blive ved, så lover jeg dig. Der kommer masser af sejre. Og søndag, returkamp i Odense. Hvordan går det? Jeg håber, det går som i dag. Vi skal op og presse på, og så skal vi lade være med at være på tilbagelændet. For det så vi også lidt i anden halvleg, når vi står lidt for langt tilbage, så bliver de også farlige. Men vi skal presse på, og så skal vi køre på. Tid til at kigge frem mod det opgør, der venter på søndag, når vi altså tager imod Randers i kvartfinalen i Sydbankpokalen, efter vi altså vandt det første opgør med 2-0. Det er altså sidste kamp i 2021, så kom endelig herud på Nature Energy Park og støtte drengene en sidste gang i det her kalenderår, inden vi går på juleferie. OB Albani, det giver altså en gratis omgang til alle sæsonkortholdere på søndag. Du skal blot fremvise dit sæsonkort, og så kan du altså få udleveret en øl, vand eller sodavand. Der vil også være 20% rabat til alle sæsonkortholdere i fanshoppen, så du kan altså gøre dig nogle julegaveindkøb eller bare forkæle dig selv, når du gæster Nature Energy Park på søndag. Det var altså alt for OB Update i denne uge. Tak fordi I så med, og så ses vi altså i næste uge, hvor det er sidste udsendelse i 2021, inden vi går på juleferie. Vi ses.